Vognene til Tivolis nye rutsjebane Mælkevejen er ankommet. Nu skal de monteres på skinnerne, så rutsjebanen kan komme ud på sin første tur. Velkommen til tredje afsnit i serien om tilblivelsen af Mælkevejen. Der er mere end almindelig travlt på byggepladsen i Tivoli, hvor medarbejderne kæmper for at få Mælkevejen klar til premieren. Vi har gæster om dagen, og vi skal arbejde om natten. Vognene til rutsjebanen er ankommet fra fabrikken i Sydtyskland, og nu skal de hejses ind på skinnerne. Det foregår efter Tivolis lukketid, så der ikke er gæster i haven imens. Det er rigtig kompliceret, og det er et meget detaljeret projekt, og der er rigtig mange ender, der skal gå op i en større enhed for at få det til at lykkes. Hver vogn vejer cirka 1,5 ton. I alt skal 10 vogne hejses ind og monteres på skinnerne. Flere års arbejde går nu op i en højere enhed, når den sidste del af Mælkevejen bliver installeret. Det er en kæmpe stor lettelse at se toget komme på, og det er rigtig, rigtig mange, der har ventet på at få det her til at ske. Vi er i midten af november måned, og Mælkevejen er ude på sin første testtur. Ikke med rigtige mennesker i, men med attrapper, som skal forestille at være passagerer. Der ligger rigtig meget sikkerhed i at bygge en forlystelse. Derfor er vi nødt til at teste systemet, at det fungerer som det skal, og vi overholder kravene og lever op til det, vi skal. Attrapperne, som er klædt ud som nisser, er fyldt med vand, så de vejer det samme som mennesker. Mælkevejen har kostet 55 millioner kroner og er den helt store forlystelsesnyhed i Tivoli i 2019. Rutsjebanen har været 2,5 år undervejs og er endelig ved at være klar til den officielle åbning. Se med i næste afsnit i serien om tilblivelsen af Mælkevejen.